Hej og velkommen i mit køkken. Jeg vil lige vise jer nogle ting, jeg har bestilt hjem ned fra Amazon. Der er nogle små stykker bagepapir, genanvendelige stykker bagepapir. Der kun er en i, og det tror jeg faktisk kun der er. Der skal bruges til den nye Varoma. Og som passer til at lægge heroppe. Der er stadigvæk plads til luft. Damp kan komme op igennem. Men det kan jeg godt lide at bruge sådan nogle genanvendelige stykker bagepapir. Det er sådan noget tykt, kraftigt noget. Det andet jeg har købt den her gang, det er et ekstra stykke bageunderlag fra Super Kitchen. Det er med til det jeg har. Det er jeg rigtig glad for at bruge, fordi det ligger godt og stabilt fast, når jeg ælter. Det er bare nogle forskellige ting om det. Og så hører der sådan en lille dejskraber med i plastik. Der kommer også en lille sort elastik til at holde det på plads. Og når det bliver slået ud, ser det sådan her ud. Dem af jer, der har set mine videoer, ved, hvordan det fungerer. Men det er let at vaske, og det ligger bare stabilt. Det sidste, jeg har købt i den her omgang, der er 5 i. Den ene har jeg taget ud. Det er de her børster fra Wundermix. De er bare så effektive. Jeg prøver lige at tage skålen. Jeg kan også lige se, hvordan det ser ud. Har man kun lige haft lidt mel eller noget, de kommer godt rundt nede i, kommer godt omkring kniven, og den rengør bare rigtig godt og effektivt. De her poser fra Wundermix kan man også få, hvor der kun er 3 i. Men det er, hvad jeg har købt dernede i Amazon denne her gang.